og velkommen til den her video. Det var mig, der stod. Han er bare bange i blok. Nu så jeg den her stol og kaster efter ham. Prøv lige vent, jeg har den her side. Jeg vil ikke gøre noget ved dig. Nu kaster jeg den. Det er en rød stol. Døj! Okay, baby. Det er Hans lille syge lille søster. Nu kommer hun igen. Hun er lavet i voldtægt. Her kommer hun. Fuck, hun er en lille mand. Nej, der er overhovedet noget styring. Er du stoppet lige? Gå lige væk. Gå lige væk fra der, du var. Det er sgu da svært at opdage. Du kan sgu da selv gå ud. Nej, det gør vi ses også ved jer. Lås døren på hende. Kom. Ring lige på ringeklokken. Jeg tror, jeg løber foran herhen. Hvad? Skud og kør. Nej, så nej. Så går vi så. Swagger.